Så finder vi lige første etape. Lige se lidt af afslutningen. Og her inde et eller andet sted skal målstregen være. Mærke til den smalle vej, som er rigtig i Belgien sådan. så her skal man passe på. Men køre højere op igen, som på alle andre ruter.
målsvinget. Og jeg forventer, at vi alle sammen har temmelig travlt. Vi kommer op til den sidste omgang. Og generelt, det bliver en ret hurtig rute. Og her gælder det om at komme ikke sidst ind i svingen i hvert fald. Så er der sådan en lille powerhook heroppe, hvor man godt kan vinde nogle pladser, inden man lægger an til spurten. Og det kommer lige efter bakken her, hvor vi kommer ind til målstregen, som skal ligge nok lige ved humlen derhen efter bindingsværkshuset. Der er godt udsyn, selvom der kommer biler, så vi helst kan undgå. Det kan selvfølgelig give lidt problemer med biler deroppe, men forhåbentlig kan vi få en udkigpost her. Ja, her forventer jeg, at målstregen skal være. Ja, ser vi lige opløbet igen. Ikke en ret lang rute. Der er en lille bakke på her efter målområdet, og der er god vind på ruten. Og så er der nogle rådyr deroppe eller andet. Men ja, jeg synes selv det er en ret fed rute. Og den skal så sagt køres 4 gange. Vi ses. Hej hej.